En kæmpe båd, som man kan lege med. Superlort! Fusion! Nej! Jeg brænder din diller. Sut din pæk! Nej! Bum bum! Hvad var det? Jeg kan lige mellem benene. 18 og 17. Jeg vågner op for de døde. Fuck mig. Sut min kugler. På den her røvhullet. Nogle kæmpe diller, mand. Ja, jeg skal skide. Kom så. Kusse. Jeg får sæd ind i mig. Nu kom sæd. Sut min pæk. Bum. Et flot slot. Jeg har lyst til fisse. Det er også. Det er også. Jeg har lyst til sæd. Lort. Fisse. Nej, du starter bla bla bla. Det gjorde de med en led skide. Jeg skider hen ad jorden. Jeg lige en aflang lort, der slås. Min numse. Lort. Fisse. Sut min lort. Jeg har et større penis end dig. Nej. Jeg har suttet af på dig sådan en lille igen. Og nu bliver den mindre. Nej, aldrig. Jeg sutter med på dig. Nej. Min pæk. En stor pæk. Den er store baller. Den er stor nok til min pæk nu. Den kan være til hvad lige komme ind. Jeg har fået nogle galu. Jeg har fået en røv. Det var da godt nok noget fisse. Der er vel noget. Min pæk er for stor. En sang diller. Jeg er lidt hård. Dejligt. Jeg fik min mave. Fuck noget lort. Sut min pæk. Jeg folder jer alle sammen i røven. Jeg tilbage. Sut min pæk. Den er stor nok til din mor. Nej, den er. For jeg er hans mor. Sut min klunker. Klunkebær. Klunkebombe. Jeg har en stor pæk. No, jeg har en fisse. Så lad mig stikke den ind i dig. Jeg stikker den ind. No, det må du stikke den ind i dig. Forkert. Det må du stikke den ind i dig. Du får den aldrig. Sammen, kusse. Tilsammen danner vi. Læg op, pæk. Sut min pæk, din nør. Nej, jeg vil hellere løbe op ad den lange sti. Ja, jeg har en lang pæk nok til det. Jeg har lige fået pæk i numsen. Hej, hej. Tak for i aften.